Du ramte ikke engang nogen kantsten i dag? Nej, faktisk ikke i dag. Jeg er startet på buschaufførsuddannelsen, fordi jeg selv har været rigtig meget afhængig af at køre med offentlig transport. Og så fik jeg det her i hænderne, og det kan et eller andet, som er helt specielt. Komme ud og køre i det her store køretøj, komme ud og møde en hel masse forskellige mennesker, have et stort ansvar på mine skuldre. En typisk dag starter med, at vi alle sammen mødes nede i kantinen kl. 8 og spiser morgenmad sammen, alle sammen. Vi laver meget skæg og fis med hinanden, vi kan lave jokes med hinanden, så ja, bare få nogle rigtig gode kammerater og kollegaer, det er det bedste. Jeg havde forventet til en start, at jeg ville blive mega skoletræt, fordi skole har aldrig helt været mig. Men da jeg startede på skolen og fandt ud af, hvilket sammenhold vi har, og hvor meget sjov og spas og læring der egentlig er, så er jeg faktisk ikke blevet skoletræt. Ja, jeg har da ikke hejl herovre med mig. Du bremser så lang tid som muligt i højre bane. Når du finder ud af, at du ikke kan nå holde, så undviger du over til venstre. Undervisningen det er også varierende. For eksempel så har vi også været på studietur på Sjælland, hvor vi jo var over ved vores parallelklasse, hvor vi var ude at bowle med dem, men vi var også på Christiansborg. Og det var meget hyggeligt og meget interessant. Lige præcis. Og der kan vi jo se her. Fordelene ved at tage den her uddannelse, det er, at den varer ikke super lang tid. Den varer 1,5 år. Man kan få sit bilkørekort her, hvis man ikke har det i forvejen. Læringen er super god, det er nemt at være i, og der er mega store jobmuligheder, når man er færdig.